Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på kanalen. Det er altså en video, der omhandler en vis dansk herre, som gør det super godt i Superligaen. Her klokken 5, der tikker der altså en nyhed ind om, at Real Madrid har fået accepteret et bud fra FC København på 225 millioner kroner for den danske Robert Skov. Robert Skov har haft en fantastisk sæson i FCK, og her til sommer viser det sig så, at han skal til en af de største klubber i verden, nemlig Real Madrid. Det er altså på en 5-årig kontrakt, og det var 225 millioner kroner FCK, de henter ind på Robert Skov. Det er altså rygter om, at det er Gareth Bale, som han skal erstatte, og Gareth Bale skulle efter sigende være på vej til en Manchester-klub, måske Manchester United, eller også at det er en anden engelsk klub, det ved jeg faktisk ikke. Men rygterne er i hvert fald bare, at det er Bale, han skal erstatte. 225 millioner kroner, det er altså noget af det største, der nogensinde er sket for en dansk klub, og man må også bare tage hatten af for Robert Skov i den her sæson, så alt i alt er det her bare et fantastisk spændende skifte, og vi kan selvfølgelig slet ikke vente til at se den her unge dansker komme i aktion i den spanske liga næste år og for en af de største klubber i verden. Og selvom det er en lidt sjov dag at annoncere det her skifte på, så må man altså bare sige, der er kvalitet over det, og jeg må altså bare tage hatten af igen, som jeg gentager mig selv mange gange, at den her unge dansker, Robert Skov, har bare spillet en fantastisk sæson og fortjener alt muligt held og lykke i hans nye klub. Og så skal vi selvfølgelig også lige debattere, og I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, om I synes, det er et godt skifte for Robert Skov. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi I hørte med.